Nej, kom i gang. Så. Can I look at the onyx? Maybe not. I also not here, and not even the attacks. Why did I grow up to my far level? Alright. No. This. Level, please. That was more. No, I still not need that. It's a small god! Hey, make last move, but gotta fight it! It's all special! Special! Yeah! Yeah, there's all this all, Henrietta! Lead of the Western and Winkle and Penny Bama, Henrietta! Yeah, man's dead! Man's all day, pointing! Come so need a man female cascada. I'm gonna love a little poison sting for my arm. I'm gonna love do want to do poison on my. I'm a scandal. I'm a scandal. Blah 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 blah. Nej, jeg har kun 224 kroner tilbage, eller hvad er lige du en hund? Nej. Det er en af de første gange, jeg gerne vil få gameplay med Pokémon, og det er med på computer. Det er en af de første gange, jeg gerne vil det. Ellers ville jeg have haft med Gameboy, men der har jeg ikke så meget interesse for Pokémon Rød, som jeg muligvis også har heroppe. Men jeg har ikke så meget interesse for det. Da jeg heroppe, hvis det var en Game Boy Advance SP, så var det mest interesse i Pokémon Crystal. Hey lille Tivo, du tror det gør sådan ligesom sådan? Hey Machop, tror det gør sådan ligesom sådan? Her kommer Nutty, og bruger Water Gun imod Rhydon, da. Her kommer Nutty, bruger Sky Attack mod Machamp. Nej, ikke flight. Ah,
mamma, skar, bla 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 bla, jam, lasse, rimer, skar, bla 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 bla. Tænder på en drøm, gør sig gerne, make on my mind. Jeg nåede 6 minutter, lidt mere faktisk. Vi er Røje, vi er Firo, vi står sammen imod en pidgeot. Vi er Røje, vi er Vige, og så vil vi gerne kæle med Mille. Na, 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 na. Vi er Røje, vi er Vige, hejsa Michael fra jobtræning. I think I guess. Åh, for sandvind. Kan du ikke bare komme ud af den der teleporter? Så er det sgu godt nok. Ja, for sanda. Nu er jeg på i kampe i foran på grund af din ventetid. Still at status, du er stardust, Emil Stardust!
Åh, nu begynder at blive nat. Ej, ikke nogen undskyldning, men... Sikke en krampestilling. Ej. Just come inside this gym for nothing at all.